Jeg er Anne-Louise Sommer, og jeg er direktør ved Designmuseum Danmark i København. Når man formidler design, så er man med til at skabe værdi for samfundet og mennesker i det hele taget, fordi vi bliver klogere på design og på designs værdiskabende potentialer. Og vi finder ud af, i hvor høj grad design faktisk kan være med til at ændre en livssituation til noget bedre. For mig er Wegener en af de centrale danske møbeldesignere i det 20. århundrede. Han har et afsæt, hvor mennesket er centrum, og han laver møbler af utrolig høj kvalitet, håndværksmæssigt, kunstnerisk, materialemæssigt. Så på mange måder repræsenterer han det ypperligste i dansk design for mig.